Hej og velkommen til. Jeg har gjort rent i min stue, min gang og køkken. Jeg har lige lavet en video mere. Det er ret hurtigt efter hinanden, og jeg plejer altså ikke være så hurtig, vil jeg lige pointere. Jeg har jo lige lavet min altan. Dagen efter jeg havde lavet altanen, så gik min gigtsygdom fuldstændig amok. Jeg fik ondt i nakken, ondt i armene, ondt i benene, knæene og min ryg. De var fuldstændig færdige. Smertestillende. Så jeg tog to om morgenen, og så tog jeg igen en halv time efter, og så en halv time efter igen. Og så kunne jeg begynde at bevæge mig. Men en anden ting også. Min datter, hun har begyndt at lave, slim. Ej, det er simpelthen så forfærdeligt, fordi det ligger over det hele. Jeg må stå og skrubbe og skure for at få det væk fra gulvet, da jeg vaskede det. I ser ikke min rengøring med gulvvask, fordi jeg har kun støvsuget, men jeg har også vasket gulvet. Jeg håber, I vil se med her.